Nu står jeg her ved jeres store flotte grantræ, der ligger nede på en blokvogn, og I skal sige farvel til træet for altid. Ja. Hvordan føles det? Ja, jeg tror, vi går ud og hilser på det ude for mig. Ja. I kommer ind på torvet og siger lige farvel til den. Vi siger pænt farvel til det der. Ja, det gør vi. Ja. Og kan du sige helt præcis, hvad det er for et træ, der nu bliver årets juletræ i Forborg? Jeg tror, det er en amerikansk søjlegran. Men jeg er ikke træekspert, så jeg ved det ikke. Ved du, hvor højt det er? Nej. Og ved du, hvor gammelt det er? Ja, jeg har selv plantet det i 72. 1972, ja. Ja, det var første gang, du har mulighed for at måle det. Hvad kom du frem til? 12 meter. 12 meter højt er årets juletræ i Forborg. Nemlig. Så kørte det væk, Kurt. Så kørte det væk, ja. Og det fyldte ikke næsten hele vejen. Så står vi inde på torvet, hvor dit flotte grantræ allerede er kommet op som årets juletræ i Forborg. Ja. Er du lidt stolt? Ja, jeg synes, at det ser flot ud. Og synes du, de har fået det sat pænt op? Ja, det synes jeg. Og du mener, det står lige også? Så meget har jeg ikke kigget på det, men det tror jeg. Jeg tror det.